Det her ligner måske et helt almindeligt billede af et foster. Men kig lige godt efter. Wait a minute! Ja, der. Du kigger på et billede af et drengefoster med stiv... med erektion. Stort set alle mænd, ja helt ned til fosterstadiet, har oplevet at få ufrivillig rejsning. Altså en rejsning, som man måske ikke umiddelbart tænker, at man skal bruge til noget, og som kan komme på et lidt ubelejligt tidspunkt. Jeg husker tidligere en episode fra min skolegang, hvor jeg så mange gange før pludselig fik stiv pibe midt i undervisningen. En dag, mens jeg sad og ventede på, at bullen skulle forsvinde, blev kaldt op til tavlen for at lave regnestykker i hele klassens åsyn. Aldrig før har jeg praktiseret så akavet og pinlig gang op til tavlen. Måske har du også selv prøvet at få ufrivillig rejsning, men hvorfor sker det egentlig? For at få rejsning kræver det lidt forskellige ting. Den første er stimulans. Uanset om du får rejsning frivilligt eller ej, så kræver det en form for stimulans. Det kan enten være tanker om sex, eller det kan være en form for berøring. Da jeg var dreng, skulle jeg køre 45 minutter i S-tog til og fra skole. Togets færd hen over skinnesamlingerne fik toget til at virke som et stort massageapparat. Så når jeg skulle af toget, gik jeg ofte med skoletasken foran for at skjule virkningen. Det næste stop mod en erektion er det stof, der hedder nitrogenmonoxid, eller bare NO. Det er et stof, der bliver frigivet, når balancen mellem det sympatiske og parasympatiske nervesystem ændrer sig, og det sætter gang i et signal. Det signal påvirker de glatte muskelceller på indersiden af blodkarrene i penis, og det får muskelcellerne til at slappe af. Det er step nummer 3. Næste step mod en erektion er blod. Og masser af det. Når de glatte muskelceller er afslappet, udvider blodkarrene sig nemlig, og det betyder, at mere blod kan strømme ind i blodkarrene. Resultatet er, at der løber mere blod ind i svulmelamerne i penis, og det får penis til at svulme op. Et voilà! Sådan opstår en rejsning. Når rejsningen kommer uventet, skyldes det typisk en af to ting. Måske glider dine tanker ubevidst hen på noget seksuelt, eller måske bliver du berørt på en måde, for eksempel af dine bukser, der trigger en rejsning. Jeg skulle engang MR-scannes, og af en eller anden grund, så havde jeg ikke læst indkaldelsen ordentligt. Så jeg finder først ud af, at man altså kun har underbukser på i maskinen, da sygeplejersken bad mig om at smide tøjet. Fint nok, men desværre, der fik jeg tankemylder. Nu skal jeg ikke få stiv dolk, mens jeg ligger herinde. Til dem, der ikke har prøvet det, så er der for enden af rummet et vindue, hvor lægen står og holder øje og snakker med dig over en radio. Det tog 45 minutter, og i cirka halvdelen af tiden, så havde jeg årets flotteste rejsning i mine lidt for stramme underbukser. Selvom en ufrivillig rejsning måske kan føles som om, at din krop bedrager dig, så er der faktisk en ret god grund til, at den opstår. Erektion er nemlig en vigtig ingrediens i menneskeartens videreførsel, og derfor er kroppen indrettet sådan, at den opstår spontant. Surprise, motherfucker! Selv i fosterstadiet. Kroppens funktioner skal jo vedligeholdes for at blive ved med at fungere, og det gælder altså også rejsningen. Og tænk engang, du behøver slet ikke gøre noget selv for at træne det, din krop gør det automatisk for dig. Og en anden god nyhed er, at ufrivillig rejsning i langt de fleste tilfælde er et tegn på, at du er sund og rask. Som du nu ved, kræver en rejsning nemlig, at dine blodårer og dit kredsløb virker. Så selvom en ufrivillig rejsning måske kommer ubelejligt, kan du vælge at se det som en hilsen fra din krop om, at den virker præcis som den skal. Tusind tak, fordi du så med i dagens video. Hvis du vil se flere videoer om ting, der foregår under bæltestedet, kan du kaste dig over den her video om en kønssygdom, der minder om klamydia, men som lægerne helst ikke vil teste dig for. Husk også at abonnere på kanalen, så du ikke går glip af kommende videoer her på Tjek.